Så sammen, velkommen til part 2 af vloggen i vinterbad, hedder det. Jeg har lidt krumset hår, fordi jeg har været ude at stå på ski, og jeg fik ikke lavet introen i morges, så jeg tænker, jeg vil lave den. Men kom med ind. Kan du sige hej, mor? Hej. Herude er vores badeværelse. Det ser sådan herude. Så har vi vores køkken herude. Kan I sige hej til vloggen? Hej. Det er vores køkken. Så mig og Mathias, vi sover herinde. Jeg sover derovre, Mathias han sover herovre. Så har vi sådan vinduer herovre og en stol derovre. Så kommer vi ind i vores køkken-alrum. Nej, stue. Her der sidder vi og spiser. Så er vi dækket på til lidt tapas. Så har vi mega professionel tv. Og så har vi mine forældre sover til at det roder lidt. Det gør det så også også, men det er havsturen. Men der er ikke så mange klip for vores skitur af. Men I får bare lige dem, der er nu. Skål i kægt. Stop it.